I Power Gear går vi alt i dybden, når vi tester og beskriver maskiner. Men i denne udgave, der skal vi også gå i dybden. Men vi skal også gå overfladisk, for vi er nemlig kommet i markedet med en af de nye redskaber på det danske marked. Vi skal i markedet med en skraldeplov, økoplov, miniplov, eller hvad man kalder den. Vi skal i markedet med en spansk plov, der kommer fra firmaet Escudero. Ploven blev introduceret på Agromec 2022 af Hammerum Service Center, og det er en af de allerførste plov, der kommer ud at køre nu. Vi skal i markedet med en liftophængt model. Velkommen til Power Gear. Velkommen til testen af Escudero. Escudero er en forholdsvis lille spansk producent. De har produceret plove i over 100 år, og lige nu der er det 4 brødre, og faktisk med efternavn Escudero. De har en fabrik i Spanien, der producerer normal plov, og så det, som de kalder økoplov her, skraldplov eller miniplov. Ploven, vi er afsted med i dag, det er den største model af en liftophængende model på 11 furer. De leverer en liftophængning fra 5 til 11 furer. Der leverer de også en trail model fra 11 til 14 furer. Fælles for de to modeller, det er, at vi kan have den enten med hydraulisk stenudløs, som vi har her i dag, eller vi kan have den med mekanisk stensække med sprængbold. Furbredden kører vi med i dag. Der kører vi med 37 cm. Vi kan justere den ned til 30 cm ved at flytte en bolt her i rammen. Det er også fælles for den liftophængende model og den trailende model. Ploven, vi kører med, er forholdsvis simpel. Det vil sige en simpel konstruktion med en ramme på 100 x 115 mm med en godstykkelse på 8 mm. Ploven er uhyre let at indstille. Det er kun at stille, hvor vi vil have ploven til at køre hen. Som vi kan se, så kører vi on-land, og vi kan justere ploven frem og tilbage, hvor vi vil have traktoren hydraulisk. Det gør vi simpelthen hydraulisk op for førerkabinen. Når først vi har gjort det, så kører traktoren bare på GPS, som de fleste traktorer gør i dag. Den spanske økoplov er med meget korte og relativt stejle muldplader. Har man klædejord eller humusrig jord, så leverer den spanske producent også ploven med ristede muldplader, og det skal man bestemt vælge, hvis man har noget, der vil klæde på muldpladerne. Det, som er essentielt i en skraldeplov, det er, at vi har fuld gennemskæring. Derfor er det vigtigt, at vi har skær, som skærer fuldstændig igennem, og det har vi godt og vel her også. Vi er jo vant til, at normal plov den er forsynet med forplov og måske også rulleskær. Her på skraldeploven, han nøjes med at have nogle halmskralder her, og ved at justere dem lidt op og ned, så kan vi tage det værste halm og ukrudt der på overfladen. Men når man skraldepløjer, så skal man ikke forvente, at man får en 100% jævn og sort overflade. Der vil komme til at stikke noget op. Og det, som man skal vende sig til, det er, at man skal tilpasse ikke bare halmskraldet, men også pløje hastigheden til, at vi får en fin furlægning herovre. Det jord, vi kører her i dag, der kan vi køre forholdsvis hurtigt, og den vender faktisk jorden rigtig, rigtig godt, så vi får en nogenlunde dækning af plantematerialet. Skraldeploven her er uhyre let at indstille. Der er kun nogle ganske få ting, vi skal gøre. Her med den hydrauliske cylinder, her bestemmer vi simpelthen furbredden på forreste fure. Og når vi tager navlen op her, så slipper vi simpelthen ploven fri. Så søger ploven selv den rigtige træklinje og kører snor lige efter traktoren. Der er ikke noget med spændt, at vi skal justere, hvordan det kører. Ligesom på en normal plov, så skal vi også indstille hældningen på selve ploven. Det gør vi på de spændler her, en i hver side. Og når det er indstillet, så er vi faktisk klar til at styre. Så styrer vi resten op fra traktoren. Som på normale vandeplov, så har vi en pendulerende landhjul midt på ploven, og hen foran, der har vi en dobbelt landhjul til at styre den forreste del af ploven. Og fordi vi har det, det er fordi, at når vi kører så tyndt, som vi gør, når vi skraldepløjer, så er det vanvittigt vanskeligt at styre dybden på den forreste fure. Og her fra kabinen kan vi ikke se den forreste fure. Derfor justerer vi dybden på den forreste fure med de 2 små landhjul her. Hvorfor er det, vi skal købe en speciel plov til at køre skraldepløje med? Hvorfor kan vi gøre ligesom vores fædre eller bedstefædre gjorde? Tage den plov, vi har hjemme i maskinehus til at pløje med.
Ja, det kan vi ikke, fordi dengang det var moderne skraldepløje, før Roundup'en kom i 1974, tror jeg, der var den gængse furebredde på ploven 12-14 tommer, det vil sige 30-35 cm. De pløjer vi til at stå i maskinhuset i dag, de pløjer jo 45-50 cm. Og der er noget geometri i det, når vi skal pløje tyndt, så kan vi ikke samtidig pløje bredt. Derfor er de uegnet til de pløjer, vi har i dag. Vi kan selvfølgelig køre dem ind på en furebredde, så vi pløjer kun 35 cm, men de færre skider nok køre med deres 5-furede plov på 30-35 cm. Derfor er det aktuelt nu at gå ud og købe en decideret skraldeplov med mange furer på, så vi kommer op på en arbejdsbredde, som vi har nu, på 4 meter. Hele formålet med skraldepløjen frem for en harvning, det er, at vi får gennemskåret jorden fuldstændig, så vi får kvikrødder og anden rød ukrudt skåret over og lagt op på jordoverfladen, og vi også får dækket det meste af det grønne, vi har ovenpå. Og derfor er det vigtigt, at vi har nogle skær, der er fuldt gennemskæring, og det er også vigtigt, at vi har en pløjehastighed, så vi får det nogenlunde vendt rundt og dækket ned. Vi kan ikke forvente, at vi får det fuldstændig dækket ned, men at vi får det nogenlunde lavet sort. Skraldepløjen er sådan, økologerne efterspørger det meget, men der vil også være konventionelle landmænd, som har en resistent ukrudt, som kunne have gavn af at skraldepløje en gang imellem. Og generelt set, så kan det godt være, at vi skal til at variere vores pløjedybde lidt, så vi nogle gange pløjer dybere og nogle gange pløjer tyndere. Så vi lidt mere ser på, hvad er behovet i grunden for at pløje, i stedet for bare bevidstløst at pløje i 20-30 cm dybde. Og det vil den her plov, den vil være velegnet til, når vi skal ændre vores pløjedybde. Og ved at ændre pløjedybde, så kan vi måske så undgå at få en decideret pløjesål ned i den dybde, vi normalt pløjer. For at stabilisere ploven her i det her løse jord, så har vi de 4 bagerste her monteret de her landsideplader her, som kan justeres noget længere ned end de originale landsider. Det gør, at ploven bliver rigtig stabil at køre med her i det forholdsvis løse jord. Hvorfor er det, vi skal skraldepløje frem for at have med en stor stubhav? Ja, det er som sagt, det er en fuld gennemskæring, og så er det vendinger i jorden. Det vil sige gennemskæring, så sætter vi ukrudtet tilbage, og ved vende jorden, så får kulturafgrøden, de får lige den forspring, at kan komme op og komme til at skygge for de ukrudtsarter, der kommer op. Ulempen ved det, ja, det er, at vi skal køre af frem og tilbage, og så skal man forholdsvis akkurat, når man kører. Man skal hæve og sænke ploven det samme sted, fordi ellers bliver det værre pis, når vi pløjer foran. For vi ved godt, at have det 2 gange, det kommer kun til at se pænere ud af, men at pløje det 2 gange, det ligner noget, som en gris har lavet. Førstehåndsindtryk af sådan en Escudero mini-plov, skraldeplov, det er, at den er utrolig let at indstille, og den vender faktisk jorden utrolig godt. Derudover så har vi jo en arbejdsbredde på over 4 meter, det gør vi altså også at komme over et areal. Og som vi kan se, så kører vi med ikke alt for stort John Deere for den, og den vejer faktisk 2300 kilo, sådan en plov her. Men fordi at den trækkes ind midt på, så er den forholdsvis let at håndtere, og den er også let at vende rundt. Prisen på sådan en plov her, 219.000, så det er jo ikke fordi, det er så galt i forhold til en normal 5-fodet vendeplov.